Vi er på Næshøjskolen i Harlev, lidt sydvest for Aarhus. Og gymnastiksalen er proppet med elever. Alle tror, de skal se en film. Jeg hedder Morten, og jeg kommer fra Røde Kors. Og der er noget med, I har, nogle af jer har været med i sådan en førstehjælpskonkurrence. Men faktisk så er GF-fonden her sammen med Røde Kors for at afsløre 7. klasserne som vindere af skolernes førstehjælpspris 2022. Skoler over hele landet har arbejdet hårdt for at gøre netop deres skole synlig. Ved at lave små film, gøre førstehjælp synlig på skolens område, lære kammeraterne, hvordan man udfører førstehjælp. For det er vigtigt, at alle kan førstehjælp. Og det var så de unge mennesker her, der vandt hovedpræmien på 20.000 kroner, som de kan bruge på den næste lejretur, oplevelser fra hele klassen eller den fedeste afslutningsfest. Jeg er virkelig imponeret over, hvor dygtige og ambitiøse I har været i jeres arbejde omkring førstehjælp. I har vist både initiativ til at lære, og det var en virkelig, virkelig god tanke om at lade 7. klasserne undervise de yngre elever. Tillykke til 7. klasse på Næshøjskolen fra GF-fonden og Røde Kors.